Vi er på vej ned til en eller anden legeplads, min mor hun snakket om. Jeg ligger en smule væk men, herfra, men nu prøver vi i hvert fald at gå herned, Freja og jeg. Klokken den er 15. Sådan er 3. Hun er først lige vågnet nu for middagslur. Hun har sovet en god middagslur i forhold til, hvad hun plejer. Der plejer kun at sove sådan højst 2 timer eller sådan noget. Hun har alligevel sovet 3,5 timer. Så, eller hvad? Jo, det er omkring, hvis ikke... Ej, det er alligevel en god middagslur, hun har fået taget. Så ja, vi skal dernede og kigge på den legeplads, der er dernede. Så skal vi lige forbi, jeg ved ikke, om vi gør det på vejen. Det kan vi så godt gøre, når vi er på vej dernede. Lige forbi kiosken og købe nogle nye blæer og noget aftensmad. Så ja, lad os få gjort det. Det er en dejlig dag i dag. Jeg er ikke ude for en dør før nu. Jeg ved sgu ikke, at det blev for sent til at finde en legeplads der, fordi det er alligevel et stykke vej. Klokken den er, hvad fanden er den nu? Den er 3:30. Vi kan lige prøve at gå derned, så vi kan finde den. Ja. Hallo, goddag. Det er fordi, at jeg har fundet på en ny Spørg Kasper video. Jeg skal bruge dig og 5 forskellige typer ost. Og 5 for hvad? 7 forskellige typer ost. Og jeg lige mærke til, at jeg havde filmet i det halve et eller andet shotter, så jeg ved ikke lige, om det har været alle klippene indtil nu, der har været sådan, eller hvornår de bobbede rundt. Men nu burde vi snart gerne være her. Jeg føler lidt, at vi er ude i intet sted over. Altså sådan fuldstændig, men nu håber jeg, at de her legepladser de er gode, for vi har sagt sus med gået langt. Og vi kan heller ikke være der så skide længe, for det tager i hvert fald over en halv time at gå hjem. Og vi skal være hjem til spisetid, og så kan jeg lige nå at lave mad og sådan noget. Men nu håber jeg at lege. Ja, ja, ja. Vi kan jo ikke se dem endnu. Jeg kunne grine, hvis det bare var reddet nede. Nej, det kunne nok ikke. Så ifølge mig, så burde de være lige her. Så det er rimelig rib, hvis de bare... Fordi det er noget, der har været sådan... Der har ligget et firma... Altså, jeg tror slet ikke, det ligger her et firma, der sælger sådan nogle legepladser og sådan noget. Og så skulle det være sådan ligesom sådan nogle udstillingsmodeller, folk de kunne komme og prøve. Men det eneste, jeg kan se lige nu, det er en cykelhjelm. Altså, det var min mor, der sagde, at de var hernede. Og det er selvfølgelig noget tid til, at hun er cyklet forbi her. Men jeg kigger også på overvågning. På hvad hedder det, sådan noget... Hvad hedder sådan noget? Satellitfoto. Og der var der også noget, der kunne jeg også se dem. Så det er fandme rib. Det er fandme løgn, mand. Og der er noget her nu, men det er ikke det. Er det her det, der er? Det der, det er præcis det samme af 10 meter fra min mors lejlighed. Der var altså noget på det der salg, men jeg kan ikke engang vise, at min telefon er gået for strøm. Nå, lad os få lejet så. Rip, mand. Se, der er legepladsen. Jeg ved godt, den er ikke lige så stor, som jeg lovede. Men vi kunne lige så godt have gået på den hjemme med farmor, ikke? Ja, men den er god stadigvæk. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle forestille mig, men
på det satellitfoto, jeg har set, der var hele den her plads herovre fyldt op med legepladser og alt muligt. Så det var sgu lidt en fail. Jeg ved ikke, om det er fra min side eller fra Google Maps side, der godt kunne opdatere den. Så nu er vi på vej hjem igen. Ja, og den der gang går du selv. Ja, så skal vi se, hvor langt du kan gå. Jeg har engang lige herude på marken her, dengang der ikke var så meget planteværk og sådan noget, der er engang skidt i en styrthjem, og så vi sprang den i luften. Så fløj den sindssygt højt op med sådan en kanonslag, flere kanonslag. Så fløj den hjernedødt højt op i luften, og så var den ved at ryge ned i hovedet på os igen. Nå, er du færdig med den der? Så. Det synes jeg bare lige var sådan et mænd, I skulle høre om. Nej. Jo. Ja, vi har også brugt alt muligt andet i luften ude på den mark der. Lightergas og alt. Ja, okay, fuck det. Vi er på vej hjemme nu, så lad os komme det. Altså, det skal lige siges, at det er ikke for en uge siden, vi gjorde det der. Det var der, før jeg overhovedet begyndte på efterskole. Så jeg har nok været sådan noget 13-14 år. 14-15 eller så. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg har været, men det har i hvert fald været dumt lige med, hvor gammel man har været. Kameraet, det røg simpelthen bare direkte ned på jorden, op fra 70 meter. Ej, okay, men altså, det var fandme, det var ikke godt. Så der var lige en fil, der blev beskadiget på det, der var i gang med at blive optaget. Det tror jeg sgu ikke, jeg får til at virke, men det var heller ikke noget spændende. Så ja, vi kom hjem i hvert fald. Hvis I har set det, altså, super. Nå, jeg vil lave noget aftensmad, tænker jeg. Det bliver noget, okay, det er to forskellige. Et noget original rice, eller no, Indian rice. Det kunne da kunne lettere, men jeg tænker, vi skal have noget med noget i, jo. Klokken den er kun lidt 9, men jeg er virkelig, altså jeg er ikke særlig træt, men det, jeg har sovet så dårligt i nat, på grund af varmemagt. Det er ikke engang, altså jeg har åbent vindue, men jeg har stadigvæk sådan vendt og drejet mig, fordi jeg ikke rigtig sådan har kunne finde ro. Så jeg prøver at gå lidt, tidligere i seng klokken 9 i dag. Jeg skal lige hurtigt redigere, så den orden lige vil nok at blive 10 eller sådan noget, lidt over 10, inden jeg er færdig. Men jeg prøver at gå i sengen der, så hvis jeg nu endelig igen skal ligge og vente og dreje mig og sove af helvedes til, så sover jeg det mindste lidt længere tid af helvedes til. Så ja, men tak fordi I så med på den her korte vlog igen, ligesom i går. Jeg ved godt, de er kort, men det kan godt være, den er lille, men den lugter. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej.